har udgravningen herinde på Bispetorv jo stået på i godt og vel en 3 måneder, og vi er kommet et stykke videre ned i kulturlagene herinde. Længst hen mod vest havde vi jo resterne af et beskyttelsesrum fra 2. verdenskrig. Så det er sådan det yngste anlæg, vi har hernede i vores felt. Det kan man snart ikke se længere, fordi vi efterhånden har dynget jord op dernede. Men lige øst for det, der er vi faktisk nu ved at være nede i vikingelagene. Christian står ved at tømme et stort grubehus, som ligger lige hen på det sted der. Og jeg står i et hus, som vi faktisk havde fat i allerede fra dag 1, han har sagt. Det kom frem allerede, da vi tog belægninger og afretningslag af. Og ret hurtigt kunne vi se, at der faktisk også havde ligget et hus ved siden af. Det vil sige, at vi i starten opfattede det som 2 separate huse. Men vi kan nu, hvor vi har gravet i det med et stykke tid, se, at det er et stort sammenhængende hus. Det, der blot er sket herhen i vestenden, hvor det ikke er så godt bevaret, det er, at man har gravet grøfter ned for at plyndre fundamenter og murværk for at genbruge byggematerialet andre steder. Lige nu opfatter vi det sådan, at den vestlige del af huset er det ældste, og den østlige del her faktisk er en tilbygning. Og det gør vi ud fra murværket. Altså man kan se, at den her mur her bag ved mig, den har nogle meget kraftige dimensioner, og det har resterne af det murværk, som står tilbage her i den vestlige del, faktisk også. Så det har ligesom hørt sammen. Hvorimod det murværk, som omgiver den her lille kælder på de 3 andre sider, det er noget lidt spinklere. Og måske har der i virkeligheden slet ikke stået murede vægge helt op til taget her. Måske skal man forestille sig, at den blot har været bygget af teglsten i kælderniveau, og man så har haft bindingsværksvægge over jorden. Vi har også rester af, hvad der sandsynligvis viser sig at være en brønd. Det er den nedgravning her. Der har stået en trækasse nede i den. Og den brønd kan jo meget vel have knyttet sig til det her hus her. Her står jeg så nede i kapitelhusets kælder. Og kapitelhuset, det var jo det store hus, som vi har liggende helt hen i østenden af feltet. Og sådan et kapitelhus, det er jo sådan, hvad man nu om dagen sikkert vil kalde en slags administrationsbygning, der har hørt til domkapitlet. Altså ligesom byen har et rådhus, så har domkapitlet haft et kapitelhus. Man kan jo meget tydeligt se det her store fundament, som er fundament for bygningens vestmur. Det vil sige, at den har løbet her nord-syd, og det har været en kæmpe stor bygning, der måske har været bygget på domkirken herovre. Man kan se den her skillemur, som vi har hernede allerøstligst i feltet. Den her skillemur, den har stået cirka midt i det store hus, så det har virkelig været et mægtigt stort teglstensbygget hus, sikkert i flere etager. Og vi skal forestille os, at det her kapitelhus, det har ligget her samtidig med det teglbyggede hus, som vi så lige herhen midt i feltet lige før. Det, der er sket hernede i kælderen nu, det er, at vi har tømt den for gulvlag, så at sige. Og de her gulvlag, de bestod af det ene tynde sandlag oven på det andet. Gulvet hernede er faktisk vokset en 40-50 cm. Der er sandsynligvis sket det, at når det ene gulvlag var blevet for uhumsk og for ulækkert, så har man bare strøget et nyt sandlag ovenpå. Det vi så også kunne se, det var, at alle de her sandlag, de stammede fra slutningen af 1500-tallet. Og at man simpelthen på et eller andet tidspunkt der i 1500-tallet har gravet kælderen ud. Og hvis vi så fortsætter her mod vest i vores felt, nu skal jeg lige komme helt skinnet op. Så har der her, hvor vi befinder os mellem kapitelhuset og det teglstensbyggede kernikehus, også ligget et hus. Men det hus er ældre end de 2 teglbyggede huse. Det stammer også fra middelalderen, og det vi finder i det, det er blandt andet en lille ovn herhenne i hjørnet. Og der er dukket en hel del slakker op, som jo er tegn på, at der er foregået et eller andet, der har med noget metalhåndværk at gøre i det hus her. Men huset er jo sådan set blevet skåret på i hvert fald 3 ledder, dels af de 2 teglstensbyggede huse, men også af det anlæg, vi har her
som er en kæmpestor stensat brønd. Og det er virkelig en af de store. I starten var vi lidt i tvivl om, hvorvidt det måske i virkeligheden var sådan en stensat forrådskælder, men jeg tror nok, vi hælder mest til den overbevisning lige nu, at det faktisk er en brønd.